Hej med jer. Jeg laver lige en lille video. Jeg har fundet de ting frem, som vi skal have med på turen. Jeg har vores tøj i en bunke her, og så har jeg alt muligt gear, som jeg skal have med. Der er jo flere af de ting, som I ikke behøver. Det er noget, som jeg ligesom har sørget for, men på tøjsiden, det er for at give jer lidt idé om, hvor meget der er nødvendigt, hvad det er for en type tøj, vi tager med. Vi starter med at pakke noget tøj simpelthen, og vi starter med Lene. Lene, hun, selvom hun er i bushen, så kan hun jo godt være lidt kvindeagtig, så derfor har hun valgt at tage en lille letvægt, nem og vaskekjole med. Så den ryger lige i bunden der. Så har hun en skjorte, som hun skal have på. Den ryger ned som næste. Hun har faktisk 2 skjorter, hun giver den rigtig gas. En af de her skjorter vil hun jo have på, når hun rejser, sammen med de bukser, som jeg hiver frem nu. Og de kommer her. Det er et par fjeldræven, som Lene hun har købt. De er super lækre, og det er med zip-off, sådan så de også kan fungere som shorts. Så ryger de. Undertøjet tager vi efterfølgende. Så kommer vi til mit tøj. De her bukser, zip-off også. Det er nogle, som jeg rejser i. Det er Jack Wolfskin, også et par rigtig lækre bukser. Så har jeg et par shorts, mine gode gamle, velbrugte bush shorts. De ryger også lige ned. Jeg har en Camp Union Mart skjorte, den har jeg haft. Den har jeg købt i Sydafrika. Jeg har haft den rigtig længe. Den var faktisk med mig, da jeg kørte fra Cape Town til København. Også letvægt, tør hurtigt, kan få en hurtig opskyldning, hvis det er. Jeg har en skjorte mere, som jeg måske tager med. Jeg er ikke helt sikker på, om det er nødvendigt. Fordi jeg har jo mine Rigi Afrika poloer, og dem regner jeg med, at jeg rejser i en og har en mere med. Og så har vi det primære tøj på plads. Lene har så 2 BH'er med. De ryger lige ned i hjørnerne. Presset lidt sammen. Lene hun har 2 par trusser med. Jeg ved godt, det ikke matcher, men nu har jeg bare taget noget derinde for at illustrere. Jeg har 2 par underbukser med, plus et par, som jeg rejser i. Badetøj til os begge to, eller til mig i hvert fald. Jeg skal ud og rafte, det ved jeg ikke om Lene skal. Og så er der 4 par sokker, 2 til Lene og 2 til mig. Nu har vi så det i kufferten. Lene hun rejser i sine støvler, det gør jeg også. Jeg har mine støvler her. Lene har et par flipflopper, som hun vil tilbringe rigtig meget tid i. De ryger herned. Jeg har mine 5 fingers, som jeg nyder at have på, og skifter meget mellem mine støvle og mine 5 fingers. Den kuffert, jeg bruger her, det er en håndbagagekuffert. Og en illustration, så kan I se, at den er lidt fyldt op. Jeg har også nogle andre ting, jeg skal have med også, som sagt. Vi har nogle walkie-talkier. 3 styks, 1 til hver bil. Og der hører en biloplader med, som så også skal pakkes ned. Den har jeg ikke lige. Jeg har købt nogle dobbeltopladere, så der er 2 outputs til at lade det udstyr, vi nu skal have lavet undervejs. Så ryger de ned. Dem vil jeg tage ud af pakkerne, inden vi tager afsted, så de ikke fylder så meget, men nu gør jeg det bare sådan maksimalt, om man så kan sige. Jeg har mit kort her, som jeg tænker, jeg vil tage med. Der er nogle af jer, der gerne vil have kort, og jeg skal nok have et nyt også, da det er ved at være gammelt. Så har jeg Game Reindeer in Your Backpack bog, der skal med. Jeg har Mammals of Southern Africa, som skal med. Og jeg har Birds of Southern Africa, som jeg skal have med. Så er det pakket ned. Så har jeg et Action videokamera med. Fylder ikke så meget. Det ryger måske bare i en taske, eller også ryger den i min håndbagage, jeg ved det ikke, men nu pakker jeg den i hvert fald. Jeg har den her lille lampefætter, hvor jeg kan montere mit kamera, så jeg kan have lys til at lave nogle filmninger om aftenen. Den ryger ned. Så er der en sugekop til GPS'eren. Den ryger ned. GPS'eren har jeg ikke lige, men den fylder jo ikke så meget. Så har jeg en
tripod, som jeg også bruger til noget filmning. Den ryger også ned. Så har jeg sådan et par varmehandsker her, som kan modstå varme, som er godt, når vi skal flytte rundt på tunge ting. Så dem skal jeg lige have med. Der er et par nok. Jeg har så et par arbejdshandsker og et par almindelige havehandsker. Det er godt at have sådan et par med. I behøver ikke sådan her nødvendigvis, men sådan et par her, det vil være godt til, hvis vi skal ud, når vi skal ud og finde brænde og forskellige ting, så er det meget godt lige at have et eller andet på. Så den ryger i. Så har jeg min kniv. Den kan jeg jo ikke have med i min håndbagage. Men som sagt, så har jeg en kasse, som jeg har tænkt mig at sende med forskellige andre ting. Der ryger eventuelt nogle af bøgerne i, også af hensyn til vægt. Men ellers så har jeg min kniv her, som den har lidt forskellige funktioner, som ikke er så relevante måske. Den har det primære, den kan opereres med en hånd. Den har et godt blad, den har lidt savtakker også. Et godt stykke værktøj at have med. Og som sagt, hvis I har knive, I vil have med, så ryger det ned i den kasse, som bliver sendt. Jeg har også de kokkeknive, der følger med. De er som regel ikke særlig gode, så der har jeg også en kokkekniv, som jeg sælger med. Så er den i der, og så lukker vi den. Det er et stykke håndbagage til 2 mennesker til 14 dage. All you need. Vi glæder os så meget til at komme afsted. Ha' en god dag.